helt jævn og glat form. Og der har vi fundet ud af, at netop sådan en endeskraber som den her, skæftet i træskaft, er meget effektiv. Vi ser her, hvordan jeg kan fjerne materiale og samtidig få en meget jævn overflade og afglatte alle facetterne fra øksens arbejde. Også skraberen giver nogle meget karakteristiske slidspor, brugsspor på lampens inderside. Faktisk også noget, vi igen ser på de oprindelige lampers overflade. Den er en lille smule takket, sådan en flintskrabers æg. Og derfor så giver det nogle risespor ned i lampens overflade. Og dem ser vi også på originalmaterialet. Jeg kan prøve at vise et eksempel. Her har vi en lidt mindre lampe, men vi ser tydeligt risespor ned i lampens fine overflade. Og det må være fra et flintredskab, sandsynligvis, eller en endeskraber. Et andet redskab, vi har brugt, er stiklen. Stiklen arbejder ikke særlig godt nede i bunden af hulningerne, fordi den har ikke nogen krum æg. Men til gengæld er den utrolig god på kanten, når man skal afglatte den heroppe for eksempel, og få jævne kanter. Og også på ydersiden her vi arbejder med stiklen. Især langs kanten. Der ser man også, at bearbejdningssporene altid er på den her retning af kanterne. Så kan man altså styre bredden af kanten meget fint. Hvorimod det inde på fladen går op fra og ud på de originale lamper. Så siger jeg, at jeg kunne skifte redskab igen, når jeg lavede ydersiden, og fjerne facetterne fra øksens arbejde med skraberen og få karakteristiske slidspor, som vi også ser dem på originalmaterialet. Så nu forsvinder alle de redskabsspor, jeg har lavet med øksen. Så derfor er vi nødt til at se på forarbejderne hele tiden. Det er jo kun den sidste arbejdsproces, man ser på de færdige lamper. Vi ser de karakteristiske slidspor her fra skraberen på lampens underside. Vi ser, hvordan at alle facetterne fra øksehugningen meget hurtigt forsvinder nu. Hvis vi så sammenligner overfladen af lampen med den oprindelige færdige lampes overflade, så ser vi stadigvæk, at der er langt flere ukarakteristiske slidspor på vores kopi her. Og den er også mere bulet og facetteret. Derfor har vi lavet nogle forskellige forsøg med at få en rigtig jævn, fuldstændig krummende, fin overflade frem. Det viser sig altså, at den kan vi få frem ved at bruge slibesten til at slibe overfladen med på den her måde her. Igen se. På den måde fjerner vi mindre og mindre materiale hele tiden fra lampens overflade. Og får samtidig gjort lampen mere og mere jævn og regelmæssig. Man kan også gå ned i størrelse og bruge en mindre slibesten. Så nu får vi igen en meget fin jævn overflade, og så kan vi sammenligne igen. Nu er vi meget tæt på, men vi ser stadigvæk, at
at vi har nogle et kraftigt poleringslid fra slibestenen, som stadigvæk synes kraftigere, end vi ser på originalmaterialet. Og derfor har vi gjort nogle forsøg med ved den aller sidste finish og sandpolere. Jeg vil prøve at vise, hvordan vi kan gøre det. Og der tager vi altså noget sand. Sådan der. Og et stykke læder. Og så kan jeg altså lige i overkanten polere her indvendigt. Vi ser, hvordan sandet bliver mere og mere rødt, og det er simpelthen fordi, at det er talkum fra lampens inderside, der nu farver støvet. Og den flade svarer altså meget tæt på den oprindelige flade. Man ser stadigvæk nogle dybere ridser fra nogle af de foregående processer i den oprindelige lampe, og det ser man til dels også i vores kopi her. Men selve overfladen er generelt utrolig fin, og det har vi altså nu fået frem med sandpoleringen. Ydersiden kan godt være lidt grovere, men den synes også at være sandpoleret. Og vi får altså nogle dimensioner og nogle overflader, som svarer meget nøjagtigt til det oprindelige materiale. Så på den måde kan man sige, at det synes at være et vellykket forsøg. Så kan vi lægge oprindeligt her. Ja. Og hvis jeg skal forsøge at forklare, hvordan sådan en virker i en spæklampe, så er vi nødt til lige at trække et lille ekstra element ind, nemlig vægeholderen. Og vægeholderen er i de tidlige kulturer, herunder i Sakrak, den ældste af de grønlandske kulturer, er en lille halvmålet formet ting her med en gennemboring i midten. Deri har vægen været sat, og rundt omkring har spækken været lagt i et fint lag. Den bliver så smeltet af varmen fra vægen i midten her, siver ned og bliver suget op i vægen. Så det eneste, man skal gøre, er altså at sørge for, at der er et jævnt spæklag hele vejen rundt, og justere vægen, så den ikke laver for høj eller for lav flamme. Hvad varmeeffekten af de her lamper er, det ved vi ikke noget om endnu, og det er noget af det, vi vil prøve at undersøge i de kommende år. For intentionen i projektet har været ikke alene at undersøge brugen af fedtsten fra den allerførste brug og helt op til i år til fedtstenskunstnere, der sidder i Nuuk i dag og skærer primært til turistmarkedet, men også egentlige kunstnere, der skærer, fordi de ikke kan lade være. Men det har også været at forstå den proces, der starter med, at de udvinder dem ved brudene, det vi nu har undersøgt, med at man laver lampen, det vi er i gang med at undersøge her, og så selve brugen til madlavning og til lys og til varme. Hvor meget giver sådan en lampe af varmeenergi? Er det alene til at olien med? Er det til at varme den op med? Eller kan man ovenikøbet lave mad over den? Det er noget af det, vi ønsker at undersøge. Og det sidste trin bliver at forstå bevægelsen fra, vi graver de her genstande op på bopladserne rundt omkring, og til de ændrer i magasiner og for nogens vedkommende i montrer i fine udstillinger. Så det er altså at beskrive en art tingenes biografi for de her genstande.